Hej med jer, så skal det handle om porositet og permeabilitet. Og jeg vil starte med at forklare, hvad porositet det er. Så det er simpelthen så enkelt, ikke også? Fordi porositet det er simpelthen bare, hvor meget af jorden, der består af tomrum, og så udregner vi tomrummet i procent. Så altså nede i jorden, hvor meget af jorden udgøres af mellemrum imellem jordpartiklerne, udregnet i procent, det er bare det. Ja, i det følgende her, i stedet for at sige jorden, så vil jeg bruge ordet sediment, som jo altså er fagordet for grus, ler og sand og sådan noget, ikke også? Og i stedet for tomrum eller hulrum, så vil jeg bruge ordet pore. Og I kan også godt høre, at ordet porositet, det handler noget omkring pore. Og porerne er ligesom bare et andet ord for mellemrummet imellem sandet og gruset. Godt. Til lige hurtigt at forklare det, så har jeg lavet mig en kasse her, og så forestiller jeg mig, at jeg måske har smeltet noget sand hernede i bunden, sådan at der ikke er noget hulrum imellem sandet, sådan at det hulrum, der var der, det kan man se for oven i kassen her. Og så kan man se, at der er 40% tomhed nede i kassen, altså 40% hulrum, og 60% sand eller stenmateriale. Så her har vi altså en porositet på 40%. Hernede, der har jeg tegnet det på en anden måde, der kan vi se, at her har vi selve sedimentet her med rød, ikke også, som udgør 60% af volumen, og så det porøse hulrum, altså porositeten, er altså 40% af kassens volumen, så her har vi altså også en porositet på 40%. Hvis man skal udregne porositeten, jamen så stiller man det op på den her måde, at man siger, at man skal kende volumen af hulrummet ned i min jordprøve, og så skal jeg dividere det med volumen, den samlede volumen af sedimentet, og gange det med 100, så får jeg min porositet. Jeg vil lige lave et lille forsøg nemlig. Jeg har taget en grusprøve med her, så den har jeg fyldt med grus. Og der er ret præcis en liter ned i den her. Og der kan vi også se, at der er en masse hulrum dernede, en masse porer ned imellem gruset, ikke også? Så nu vil jeg simpelthen lige få stillet forsøget op her. Jeg har 1000 ml grus, og så skal jeg kende volumen af hulrummet. Og måden, jeg lige vil finde ud af hulrummet på, det er bare ved at hælde vand ned over gruset her, fordi det løber så ud i hulrummet, kan man sige. Så nu fylder jeg det porøse hulrum med vand, og så kan jeg så måle, hvor stort det porøse hulrum det er. Sådan der. Og den står på 500 ml. Så det vil sige, at der var 500 ml hulrum ned i min grusprøve der. Og det er jo et nemt regnestykke. 500 divideret med 1000, det er jo 0,5 gange 100. Det er jo altså 50. Så det vil sige, at her har vi altså en porositet på 50 ned i den her. Det er meget højt, og det er fordi, at jeg lige har puttet gruset ned, så det ligger ikke sådan særlig godt pakket sammen, kan man sige. Normalt så vil det nok være lidt lavere, som I også vil høre lige om lidt. Godt, så lad mig prøve at gå videre. Så nu fandt jeg simpelthen porositeten af min grusprøve her. Høj porositet, det finder vi i velsorteret sediment. Og velsorteret sediment, det er jo, hvor det er, vi har stort set den samme kornstørrelse. Og det har jeg jo hernede, det er alt sammen stort set den samme slags grus der hernede. Så altså, hvis der er samme kornstørrelse, så har vi altså en høj porositet, der kan komme helt op på 40. Og det lidt mærkelige ved det her, det er, at det er uafhængigt af kornstørrelse. Så det vil sige, hvis bare jeg havde den samme mængde, den samme kornstørrelse, men af en mindre kornstørrelse, f.eks. sand, som jeg har i den her, så vil det faktisk være stort set den samme porositet. Så det kommer altså ikke an på kornstørrelsen, men det kommer an på, om det er velsorteret, altså om alt sedimentet har den samme størrelse. Og det er så ligegyldigt, om det er grus eller sand, ikke også? Typisk så vil sådan noget velsorteret sediment, det vil være aflejret af vand, så det kunne være smeltevandsletterne over i Vestjylland for eksempel, ikke også? En jordprøve med lav porositet, ja, der kan I se, at det er det dårligt sorterede materiale, og det giver jo ret god mening, fordi at hvis jeg har gruset her, og så jeg hælder nogle andre kornstørrelser ned imellem, jamen så fylder jeg jo noget stenmateriale eller noget sediment ned i det, der før var tomrum, og så går min porositet jo hen og falder, så her kan man komme helt ned på en porositet på 10% simpelthen, ikke også? Så det vil sige, at der er altså forskellige kornstørrelser i, og så falder porositeten. Det er typisk sådan noget istidsaflejret materiale, hvor det er, at man vil finde den der dårligt sorteret sediment. Hvis lige vi tager og så ser på den her, så kunne vi godt se, at hvis det er, at jeg hælder sand ned i den her nu, så prøver vi lige, så ser vi, hvordan det går. Ja.
Det går da meget godt. Så kan vi jo se, den er, det er fordi der er lidt vådt, så det bliver ikke sådan helt fantastisk godt. Men man kan jo tydeligt fornemme, at nu fylder jeg det porøse hulrum hernede med sand. Og det er rigtig nok, at imellem sandet er der selvfølgelig også noget hulrum. Men nu fylder jeg altså noget af porositeten op med noget andet sediment. Og så falder porositeten jo ikke også. Så det vil sige, at min porositet falder fra 40, og så kan den falde helt ned til 10 ved et dårligt sorteret materiale. Godt. Nu vil jeg snakke om permeabilitet herover, og jeg har også taget permeabilitetsforsøg med, og det vil jeg lige stille op. Yes, så fik jeg jo stillet mit lille permeabilitetsforsøg op med noget grus her og noget vand, der skal løbe igennem gruset. Det skal I se om et lille bitte øjeblik. Så permeabilitet, hvad er det, det er? Jo, det er simpelthen bare jordens eller sedimentets evne til at lade vand passere igennem sig. Og det her med, hvor hurtigt vand kan løbe igennem sådan noget sediment som det her, det afhænger simpelthen af porestørrelsen dernede. Så porestørrelsen, det er simpelthen de enkelte gange, eller de enkelte porer, der er nede i gruset. Og det er klart, at størrelsen på porerne i grus vil være større end gangene eller porerne, der er nede i en sandprøve, som den her for eksempel. Ikke også? Så det er simpelthen det, der afgør min permeabilitet. Så her har jeg noget grus, og lad mig prøve at køre mit lille permeabilitetsforsøg her. Ja, det er altså meget enkelt, så nu ser vi det her. Hold nu op, det gik hurtigt. Så det, der så vi simpelthen, hvordan at velsorteret grus, hvordan at det havde en stor kornstørrelse med nogle store porer, det kan I ikke se, der giver en høj permeabilitet. Så i det her grus her, høj permeabilitet, fordi der er store porer dernede. Okay, ja, det er jo ikke så mærkeligt. Det tror jeg, I havde regnet ud. Når det er, at kornstørrelsen falder fra grus, sand, silt og ler, så bliver kornstørrelsen jo mindre og mindre og mindre, og så bliver selve gangene eller selve porerne, der er ned i sedimentet, jo altså også mindre. Så over i ler herovre for eksempel, der vil man have en lille kornstørrelse med små porer, og det giver en lav permeabilitet. Så hvis jeg skulle hælde vand igennem ler, så ville det gå vildt langsomt med at løbe igennem her, ikke også? Det sidste, jeg lige vil snakke om, det er det dårligt sorterede. I kan se, at jeg har tegnet en dårligt sorteret sedimentprøve her, hvor der både er grus, sand og ler nede i, ikke også? Og der er det sådan, at der vil den mindste kornstørrelse jo bestemme, hvor store gangene de er. Så hvis jeg hælder ler ned imellem den her, så er det jo altså leren, der vil bestemme, hvor små de mindste gange de er. Og så vil de bestemme permeabiliteten. Så hvis man har en dårligt sorteret sedimentprøve, hvor i der er ler, så vil det have en næsten lige så dårlig permeabilitet, som ler har, eller en lav en. Jeg vil lige prøve at lave et lille forsøg, der skulle demonstrere det her, hvor jeg har gruset hernede, og så hælder jeg nu noget sand ned imellem her, sådan at jeg jo giver det en dårlig sortering, for nu har jeg to forskellige kornstørrelser dernede, og så skulle vi gerne se, at permeabiliteten bliver ændret nu, så nu prøver jeg at hælde den her halv liter vand i, og så ser vi, at permeabiliteten nu er blevet meget lavere, fordi at jeg har... Ja, så står der, den tisser lidt. Så permeabiliteten er blevet meget lavere, fordi at jeg simpelthen har udfyldt de store porer med sand, og så er det blevet erstattet med de små porer, som nu kun var nede i mit grove sand her, ikke også? Så meget tydeligt, hvordan permeabiliteten er gået fra at være høj permeabilitet ved det velsorterede grus med de store porer, til det dårligt sorterede sediment herovre med de meget små porer, som nu er bestemt af sand, fordi at det var den mindste kornstørrelse. Okay, det var porositet og permeabilitet. Jeg håber, I lærte noget.